velkommen tilbage til min kanal. Jeg har filmet et tutorial på det her look. Det var det, jeg havde på i min sidste Spørg mig-video, hvor jeg runder en masse forskellige emner. Og jeg filmer lige introen nu her, fordi det glemte jeg at gøre lige da jeg var færdig. Det er som sagt bare det her look, og jeg viser jer i de næste kommende minutter, step by step, hvordan jeg har gjort, og viser jer også produkterne. Og alle produkterne vil være listet nede i beskrivelsesboksen. Hvis I gerne vil se det, så bare bliv ved med at kigge med, og så husk at like videoen, hvis I kan lide den. Vi ses. Hej. Okay, jeg har allerede primet min øjenlåg med Elf's Essential Eyelid Primer. Og nu går jeg ind med MAC Charcoal Brown og min E-Code Tools blendbørste og kommer det her over hele øjenlåget og op i globelinjen for ligesom at have noget at blende med de andre farver og for at give noget skygge og dimension. Jeg går ind med Uranus fra min BH Cosmetics Galaxy Chic Palette og lægger den over hele øjenlåget med en helt almindelig flad øjenskyggebørste. Jeg dupper den ligesom på, for at der ikke kommer alt for meget fallout. Så går jeg ind med MAC Coppering Øjenskygge og min Bedellium Tools 776 børste og kommer den på den yderste tredjedel af øjet. Jeg gjorde min pensel våd og kom den på, så den blev mere intens. Som I kan se, så har jeg også tape på øjnene, og det er simpelthen bare for at få en helt skarp kant, når jeg er færdig. Så jeg dupper bare oven på tapen. Så går jeg ind med MAC Amber Lights og den samme børste, jeg har lige taget det overskydende af, og kommer det hen over overgangen fra Coppering og Uranus øjenskyggen, for ligesom at give en lidt mere speciel overgang. Så går jeg ind og intensificerer, tror jeg det hedder, den mintfarvede øjenskygge en gang til, bare lige for at det popper lidt mere og ser lidt mere spændende ud. Og med MAC Charcoal Brown og Sigma E45 går jeg ind og blender i globelinjen, sådan så overgangen ikke er for hård, og sådan så der kommer noget skygge i globelinjen. Med øjenskyggen fra MAC, der hedder Shadowy Lady, der går jeg ind med Sigmas E45 og kommer den helt ud i det yderste V. Og fordi at jeg kom ud af fokus, så lige der kom den på. Og nu lægger jeg eyeliner, og jeg bruger Elf's Cream Eyeliner og deres Angle Brush, og jeg kan ikke gøre det på kamera. På mit brynsben kommer jeg den her puder fra Wet n Wild sammen med min Eco Tools Crease Brush. Det er sådan en skrå, fluffy børste. Og her fikser jeg så lige min øjenbryn, og det er den samme rutine som pretty much hver gang. Jeg bruger MAC Charcoal Brown i øjenbrynene med en skrå børste, og rer dem igennem, og bruger min Elf Clear Up Eyebrow Gel, og så rer jeg lige igennem en gang til, for at der ikke er for meget eyebrow gel. Nu kommer jeg noget Maybelline Big Eyes Mascara på mine øverste vipper, ganske, ganske lille bitte smule, sådan så de er klar til de kunstige øjenvipper, jeg skal have på. Og det er bare de her, det er sådan nogle billige japanske nogen, jeg købte på nettet et eller andet sted. Og fordi at de er så tynde og længere, end de er voluminøse, så har jeg lagt to oven på hinanden, sådan så jeg faktisk har to kunstige øjenvipper på hvert øje. Og bruger selvfølgelig alt for lang tid på at tage dem på. Nu piller jeg tapen af, og som I kan se, så er der bare totalt clean cut, og jeg synes, det ser herresejt ud. Så går jeg ind med min Too Faced Absolutely Flawless Concealer og min Real Techniques Expert Face Brush. Og det dupper jeg simpelthen bare rundt i hele ansigtet for bare at udjævne min hudtone og fjerne noget af det rødme, som jeg har. Jeg har ikke umiddelbart aktive urenheder, og det er egentlig rimelig fantastisk, så jeg behøver ikke at gå helt amok med at udjævne min hudtone. Jeg kommer så i tanke om midtvejs her, at jeg glemte at rydde op efter mig selv lige under øjnene og inde i øjenkrogen. Så det gør jeg lige med en neutral vådserviet, og så tørrer det lige efter med et stykke tørt papir, for ligesom at det ikke, for at det ikke er vådt. Og så fortsætter jeg med at blende, som om intet var hent. Så går jeg ind med L'Oreal True Match Le Touche Magique og
igen Real Techniques Expert Face Brush og lægger den her Kardashian trekant under øjnene for ligesom at highlighte og give mit ansigt noget dimension ned ad næseryggen, ned på hagen og oppe i panden. Og ligesom sidst, der går jeg igen ind med Real Techniques Expert Face Brush. Den er bare fantastisk, det concealer, og blender hele molevitten ud. Jeg sætter det med Gosh BB Powder og min Real Techniques Buffing Brush. Duber det bare på, for ikke at skubbe for meget rundt med det, og det giver bare et rigtig fint finish. Til konturfarve bruger jeg MAC Maleficent Sculpting Powder i farven Sculpt. Du kan bare bruge det almindelige Sculpt Powder eller en anden konturfarve. Og så bruger jeg Real Techniques Contour Brush og lægger ligesom kontur under kindbenene. Jeg lægger det op på tindingerne og rundt omkring panden og ned på kæbebenet. Hedder det ikke det? Jeg blender det hele ud med M Cosmetics Trendy Powder Brush, og det er den her fine lyserøde børste. Den er dejlig fluffy og fungerer rigtig godt til at blende. Og jeg sørger for ikke at blende for meget, så det ikke bare ligner, at jeg er brun i hovedet, men sådan, så man stadigvæk kan se, at jeg gerne vil have lagt nogle skygger. Så går jeg ind med MAC Pedro Lorenco, tror jeg den hedder, Blush Duo, og bruger den matte farve sammen med min M Cosmetics Trendy Blush Brush, sådan en fin grøn en, og lægger det på kindbenene og trækker det en lille smule ned på æblekinden. Til highlight bruger jeg MAC Mineralize Skin Finish i Lightscapade og Elf's Mineral Powder Brush og kommer det på der, hvor man normalt highlighter, altså på kindbenene, på næseryggen og lige på amobuen. Jeg highlighter ikke i panden, fordi jeg har fedtet hud. Så går jeg ind med MAC Shadowy Lady og en Pencil Brush fra M Cosmetics og lægger det på den yderste tredjedel nede under øjet for ligesom at skabe noget definition og sørge for, at der ikke er helt bart dernede. Så går jeg ind med Charcoal Brown en gang til på den samme pencil brush og lægger det på den anden side af den skarpe kant og smudger det med den her Eco Tools shade børste, sådan så der ikke, altså sådan så det ikke ser alt for skarpt ud. Jeg skal jo ikke kunne slå folk ihjel med den skarpe kant der er der. Og sørg for også at blende det ned under øjet, sådan så Shadowy Lady den ikke kun ligger derude, men ligesom bliver tyndet lidt ud. Og så er der lige de sidste finishing touches, hvor jeg går ind og blender lidt med Eco Tools blend børste. Jeg skal nok linke til selve kittet, som de her børster kommer fra, nede i beskrivelsesboksen. Så lægger jeg mascara den her gang på de nederste vipper med den mascara, der er beregnet til de nederste vipper fra Maybelline Pick Eyes. Og så går jeg ind med Gosh's Wonder Volume mascara og lægger den på mine øverste vipper for ligesom at gøre mine egne vipper sorte og blende dem sammen med de kunstige vipper, jeg har taget på. På læberne kommer jeg med Londons Lasting Finish læbestift i farven Airy Fairy. Det er sådan en meget kølig, nude farve, som jeg ikke synes er alt for lys til mig. Og det er sådan set det eneste, jeg gør ved mine læber. Og det her, det er det helt færdige look. Jeg håber, at I kunne lide videoen og looket. Jeg vil rigtig gerne lave noget med nogle forskellige farver, så det var det, jeg valgte at gøre. Og jeg håber, at I kan lide resultatet, for jeg er vild med det. Tusind tak, fordi I gad at se med. Og indtil vi ses igen, så må I passe rigtig godt på jer selv. Hej hej!